Det er bare, du må sige, at jeg er 100%. Ja, det skal jeg. Hvor er det, du lige synes? Ja, hvor er det, der skal jeg? Hvor er det, der skal jeg? Hvor er det, der skal jeg? Andrea, hvad har man vildt? Vil I vil også have nice det? Ja. Det er egentlig sådan, at sådan sådan ting, det skal ikke sådan lige være herfri. Hvad er det, der skal jeg? Hvor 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 er det, der skal jeg? Hvad er kun vores kæreste vækst med noget? Hvad er det, man gør det? Det er nok en anden. Kommer du til med afslejere?